fik jeg sgu da ikke lov til. Hvordan var det? Det var fedt, mand. Hey, bitches! Det var lidt det koldt. Lidt koldt og lidt tidligere morgen, men fair nok. Der gør man ikke for TV. Der gør man ikke. Hvad? Ja? Nå! Ah! Skal du sige det nu? Det skal lige meget. Virkelig meget. Hvad skal der ske i aften? Gala skal vi have. Gala premiere på filmen, og det bliver sindssygt fedt. Ja. Vi skal være så pisse lækre. Pisse lækre, altså. Jeg skal være grim. Det bliver vildt. Ja, jeg skal det. Jeg kommer bare grim. Ja. Det er fordi, det skal være eksklusivt, jo. Nå, så tænker, okay, en skide lækker, høj. Skide lækker. Så er ikke noget der, nej.